jeg er lige blevet færdig med at se England mod Italien, som var dagens kamp, vi skulle se, og vi blev nødt til at snakke om det. Altså, Nations League. Jeg har rost Nations League rigtig, rigtig meget. Jeg synes, det er fremragende i stedet for at spille venskabskampe. Men altså, nu er det første gang, så jeg rigtig ser Nations League, hvor jeg ser alle de kampe, jeg overhovedet kan komme til. Der er jo ikke andre kampe. Der er ikke noget Premier League, der er ikke noget, jeg ved godt, Superligaen starter forholdsvis snart igen, men ja, det dækker vi jo ikke rigtig her på kanalen. Men jeg må sige, Nations League er stadig fremragende, men altså, Danmark spiller 4 kampe på 10 dage, og så videre, det gør de andre hold også, og det er simpelthen for meget. Der er for mange kampe på kort tid, og det er problemet med Nations League. Hvis der ikke var det, så havde det været bedre. Altså, hvis det havde været 14 dage, måske med 3 kampe, det vil jeg sige, det er okay. Men det bliver for meget, ikke? Det gør det. Det bliver for meget presset sammen på kort tid. Og det ødelægger kvaliteten. Holdene stiller op med B-hold osv. Det bliver nedprioriteret af nogle hold. Nogle hold tager det rigtig seriøst, og andre hold tager det mindre seriøst, ikke? Og det er problemet med Nations League af, at alle hold, de prioriterer det jo ikke som om det er EM eller VM, som liv eller død. Det gør det ikke. Og det får vi så også at se, ikke? Så det, jeg synes stadig Nations League er godt. Jeg synes, det er meget bedre, det der med, at man kan rykke op og ned osv. Jeg synes, det er rigtig godt. Men der bliver spillet for mange kampe på for kort tid. Og det går ud over, kvaliteten, og folk de stiller med dårlige hold, og de roterer så meget, de har lyst til, fordi det er jo ikke så vigtigt, vel? Og det er ærgerligt. Det er ærgerligt. Jeg håber, at de måske kan finde en anden løsning, hvor man kan spille kampene på lidt flere dage. Jeg ved godt, at spillerne skal have ferie. Det ved jeg godt, at spillerne skal have ferie. Det er vigtigt. Men altså, når jeg ved jo godt, at de skal have ferie, så starter preseason igen først. Er det ikke først i juli eller sådan et eller andet, starter preseason igen, og så skal de på træning. Så skal de tilbage til deres klubber osv. Det er også forskelligt, hvor de skal tilbage til klubberne, alt efter hvornår det er osv. Men ja, jeg synes, der er for mange kampe her, som har været... Altså, jeg vil ikke sige for lallet, fordi de gør det så godt, de kan, men kvaliteten har simpelthen ikke været høj nok. De har den ikke. Og i dag er også... Ja, men det er egentlig det dårligste kamp, vi nogensinde har set. Starter egentlig rigtig godt. Nogle store... Italien var lige ved at score lige i starten. England også med nogle fine chancer og nogle fine spil. Men altså, det... kvaliteten faldt for meget, ikke? I røvsyn og nogle kampe. Der var et par gode chancer, men udover det, så var det ikke så lækkert. Lad os lige se på startopstillingen. Abraham inde i dag. Spiller i Roma jo. Mount inden, Sterling, Greatest, det ser udmærket ud. Greatest, han gør det altså ikke, jeg synes ikke, han er særlig godt. Spørgsmålet er, om Greatest, han ikke bedre på sin Mount-position, end han er ude på kanten. Han er fandme langsom jo. Han kan mange gode ting, Greatest, men spørgsmålet er, om han ikke er bedre. Spørgsmålet er, om han ikke er bedre inde bag angriben. Det føler jeg lidt, han er. Jeg føler, at venstre, ude på venstrekanten. Altså, han gør det godt, når han kommer ind fra City i anden halvleg. Det er for det meste, at han kommer ind fra City, og så gør han det godt i anden halvleg. Ellers så bliver det sådan lidt... Ja, det er lidt kogt. Det må vi sige, ikke? Så ja, det er, hvad det er. Det er en 0-0-kamp. Det røver sygt, ikke? Og vi ser på stillingen af England. Det er sidst. De har ikke vundet. England har ikke vundet over... De har ikke vundet England. Tyskland med 3 uregjorte. Ungarn ligger på anden plads efter 3 kampe. Og Italien fører alle hold, og jeg synes ikke, og Italien spiller ikke godt. Italien spiller ikke godt. Det viser også, hvor smadret den her gruppe er, og hvor smadret Nations League åbenbart er. Så vi begynder at miste lidt hypen på Nations League. Vi skal stadig se de sidste kampe her, ikke? Det skal vi stadig se. Vi skal stadig se i morgen. Jeg tænkte, jeg skulle se Spanien Tjekkiet, men det kan godt være, at vi ser Schweiz-Portugal alligevel. Det gør vi nok. Vi kan se Ronaldo score. Må ikke, vi gør det. Nu må vi se på det. Og så skal vi selvfølgelig se Danmark. Det glæder vi os meget til. Det er Danmark. Danmark tager det seriøst. Og så er der en dag tilbage med Tyskland, Italien. Og så er det der. Jeg glæder mig faktisk til at slutte. Jeg glæder mig ikke til, at der ikke er kampe. Det glæder jeg mig ikke til, men... Men jeg glæder mig til at slutte, fordi det begynder at gå ind. Ja, det begynder at skulle blive for kedeligt. Det gør det. Desværre. Det må jeg sige.
Det er sgu for røvsyg i dag, det må jeg sige. Og der er ingen grund til at trække videoen så lang tid. Det har været godt med Nations League, men nu er vi, ja, hypen er ved at være væk. I hvert fald fra min side, der er for mange kampe på for kort tid. Og en anden ting er det, der en anden ting, som også er galt med det, det er, at jeg synes ikke, man skal møde det samme land to gange på så kort tid. Det synes jeg ikke giver mening. Nu har Danmark lige mødt Østrig, og så synes jeg ikke, at Danmark skal møde Østrig igen. Portugal har lige mødt Schweiz, og så skal de møde dem igen. Der synes jeg, at de taber sulten. Så kan man sige, at man spiller tre kampe, et mod hver hold i gruppen på, ja, 14 dage måske. Det vil være okay. Og så kommer der så en ny landskampspause i september, eller hvornår det er. Jeg tror det er september. Og så kan man så spille tre kampe igen der. Det vil give mening. Hvis de gjorde det, så vil det give mere mening, så det var tre kampe, så det ikke var fire kampe. Og så vil det være, så der fire kampe på 10 dage, kunne det være tre kampe på 14 dage, så ville vi også få højere kvalitet. Og det burde de godt kunne, det burde godt kunne lade sig gøre i FIFA-kalenderen. Ikke? Det burde det kunne lade sig gøre, selvom, eller i fodboldkalenderen, selvom det er presset af helvede til. Så der skal nogle ændringer til i Nations League, før det bliver rigtig lækkert, men vi tager det seriøst i Danmark, tager det seriøst, det er godt at se, for vi skal selvfølgelig, der er kun en landsholdssamling til, efter det her, før VM, og det skal man selvfølgelig have det maksimale ud af. Vi glæder os rigtig meget til Danmarks kamp mod Østrig, men som sagt, hvis man kan møde holdene én gang på 14 dage, i stedet for at man skal møde holdene to gange, det vil være bedre, fordi det er fedt nok at møde Østrig, men jeg synes ikke, det er fedt at møde Østrig igen. Vi har lige spillet mod dem for et par dage siden. Det er lidt nederen. Okay, vi skal videre. Transfers og så videre, så videre. Nunes er here we go fra Romano og så videre. Tuchemin, eller hvad fanden hedder her, og det er også here we go. Men det vidste vi jo godt, at det behøver vi egentlig ikke lave en video med. Jeg synes ikke rigtig, der stod noget om De Jong i dag. Der står lidt, at United er klar til at trække sig fra De Jong og så videre, så videre. Lad os se, hvad der sker. Jeg troede faktisk, De Jong var sikker, men hvad vi hørte i dag, så mangler det, der er stadig noget benarbejde. Jeg tror stadig på De Jong. Jeg er faktisk rigtig skuffet, hvis den ikke kommer. Men lad os nu se. Og så når Nations League stopper her, så kommer vi til at have mere fokus på, hvad der sker i transferland. Okay, Bebe? Vi ses på grillen. Nej. Prediction, det er rigtigt. Godt. Det var virkelig godt, jeg husker det. Det er kun fordi, jeg så videoen ud over en krone. Men kampen har været så dårlig i dag, at det er helt sygt. Skal vi lige se prediction? Skal vi lige se, når nogen af jer der rammer? Jeg sagde jo 1-1. Det blev 0-0. Han siger, at jeg har det med at overdrive, når vi taber til Kroatien. Det er ikke at overdrive. Det er ikke at overdrive, når vi taber til Kroatien, når de stiller op med reserverne, og Modric og Kovacic først kommer ind i pausen, og Danmark stiller med fuld plade. Så er det ikke at overdrive, at vi taber til Kroatien. Der skal vi maksimalt spille uregud. Så det er ikke at overdrive. Jeg forstår godt, hvad du siger med, at man har en tendens til at overdrive, når det går dårligt. Det kan jeg godt se. Skal vi se, om nogen gætter 0-0? 0-0 for 9 timer siden. Okay. Godt gættet. Varmt gæt. Og her også. Også 0-0 her. Godt gættet. Og 0-0 her også. 1, 2, 3 gutter med 0-0. Det er godt gættet. Det er det. Det er også et... Det er typisk, at de ikke kan score, ikke? Det er typisk. Så godt gættet, gutter. Fremragende. Godt lavet. Nu glæder vi os til, at Nations League er overstået. Nu skal Danmark vinde, så vi kan slutte af på toppen. Og så glæder vi os, så glæder vi os til en sommer med fuld action på transferland. Vi ses, babe. Hej.